Hej, jeg hedder Carsten Sommerskov. Det her lille videoklip, det handler om mobning. Og der er flere aspekter ved mobning, som er interessante. Først og fremmest, så når jeg kigger på mine hjemmesider, hvor jeg har emner som mobning, fordi jeg har nogle CD'er, specielt til børn, men også til voksne, der styrker selvværdet. Så er der en ting, der undrer mig, det er, at lige præcis de sider, de sælger meget mindre end de sider, der handler om for eksempel at koncentrere sig i skolen, eller det handler om, at få overskud, eller modvirke symptomer på ADHD, eller være for stille, eller alt muligt andet. Men de sider, der handler om mobning, de sælger ikke nær så meget som de andre. Og det tror jeg, der er en rigtig god grund til, at de ikke gør. Og det er, at de fleste mennesker, der søger på mobning på Google, og jeg sælger jo via Google AdWords, annoncerne altså. De fleste mennesker, der søger på Google AdWords, de søger efter at stoppe mobberen. Og så kommer de for eksempel til min side og siger, nå, okay, det her, det handler om mit eget barn. Nå, jamen, det var jeg egentlig ikke ude efter. Jeg var ude efter, hvordan man stopper den, der mobber. Og så er du ude i noget, der er rigtig svært, fordi det er ikke så nemt, så det gør noget. Men lad os lige tage den helt og aldeles sådan lige fra starten. Den, der bliver mobbet, tiltrækker sig mobning. Fordi det er jo ikke alle, hverken i en klasse eller på en arbejdsplads, eller hvor mobningen nu foregår, det er ikke alle, der tiltrækker sig mobning. Der er masser af både børn og voksne, der aldrig bliver mobbet, og som ikke nogensinde kunne forestille sig at blive mobbet. Sandsynligvis fordi de har et relativt højt selvværd. Der er selvværd, det er den der følelse, der hedder, jeg duer, jeg er rigtig, jeg er god nok, jeg er lige så god som alle andre, jeg er ønsket, jeg er elsket, andre kan lide mig, osv. Det er det, vi alt sammen kommer i begrebet selvværd. Altså det værd, jeg har på mig selv, hvor meget er jeg værd. Og hvis det er højt, jamen så er det ikke ligefrem den person, der har et højt selvværd, der bliver mobbet. Fordi så siger man, ved du hvad, det der interesserer mig ikke, hold lige op med det pjat, det gider jeg sgu ikke, altså find en anden. Så det er ikke dem med et højt selvværd, der bliver mobbet. Det er dem med det lave selvværd, fordi følelsen, der hedder, jeg er forkert, jeg dur ikke, jeg slår ikke til, andre kan ikke lide mig, den gør, at nogen bliver stille, nogen siger ikke fra, man bliver ikke så modig, og al den der stille, ikke modig, ikke sige fra, det kan mobberen ligesom mærke. Og hvad sker der så? Det er et godt offer. Så hvis du virkelig vil gøre noget for dig selv eller dit barn, og du eller dit barn bliver mobbet, så er det rigtig vigtigt at styrke dit selvværd, eller barnets selvværd. Fordi i det øjeblik, man får et højt selvværd, så siger man, ved du hvad, det der, det gider jeg sgu egentlig ikke rigtig have. Hold lige op med det pjat, du, fordi ellers så får det altså nogle konsekvenser, fordi det her, det kan du bare ikke tillade dig at blive ved med. Se, det undrer mig, at når jeg ser på de sider, jeg har nu, det gælder alle lande, det gælder ikke kun Danmark, det gælder i Holland, det gælder i Tyskland, det gælder i Norge, det gælder i Sverige, det gælder her i USA, det gælder alle steder, når jeg ser på de sider, jeg har, som handler om mobning, og de er ikke dårlige, og jeg forklarer også årsagen til, hvorfor styrket selvværd virker mod mobning, jamen så køber folk det ikke. Og det er ganske simpelt, fordi man synes, det er jo ikke mit problem, det er jo mobberens problem. Og så prøver vi på at lave om på nogle andre, og det er rigtig svært. Hvis vi så ser på mobberen har i virkeligheden nøjagtigt det samme problem, som den, der bliver mobbet. For mobberen har også et svagt selvværd, et lavt selvværd. Jeg dur ikke, jeg slår ikke til, jeg er ikke god nok osv. Men mobberen reagerer anderledes end den, der bliver mobbet. For mobberen reagerer ved at prøve at hævde sig, ved at bevise, at jeg er noget, jeg er stærk, jeg kan, og jeg kan nedlægge andre osv. Og det er i virkeligheden en rigtig dårlig idé. Men sådan er der altså nogen, der reagerer på lavt selvværd. Problemet ved det er ikke kun mobningen. Fordi nu er jeg så heldig, så jeg bor lige uden for San Francisco. Og i San Francisco, der er der konferencer fra hele verden om alle mulige spændende emner. Og jeg er så heldig, så jeg med jævne mellemrum flyver til Danmark, og hvad sker der så? Så møder jeg for eksempel den ene gang kommer til at sidde ved siden af en tysk sociolog, der havde været til konference i San Francisco og nu skulle tilbage til Tyskland. Og jeg kommer i snak med ham og hører, hvad det egentlig er, han laver, og så er han ansat i kriminalforsorgen. Og så har han faktisk været til en konference om mobning. Og så siger jeg, hvordan i alverden kommer det kriminalforsorgen ved? Og så fortæller han mig, at hele kriminalforsorgen udmærket godt ved, at det er mobberne,
der bliver de kriminelle senere. Det er dem, der bliver med i bander, det er dem, der bliver kriminelle på alle mulige andre ledere og kanter. Så de ved godt, at hvis de kan stoppe mobning, så kan de forebygge kriminalitet, og det gør de på mange forskellige måder. Og der, hvor det er sværest, det er at stoppe mobberen. Men der, hvor det er nemmest, fortalte han mig, og det vidste jeg faktisk ikke, det er, og nu skal man ikke tro, der er noget, der er nemt i den her sammenhæng, det er der intet, der er. Men der, hvor det trods alt er nemmest, det er for sociologerne og for kriminalforsorgen osv., det er at få fat i den store, tavse gruppe, der ser på og siger, hov, det her, det gider vi altså ikke se på. Nu må du lige til at stoppe det der. Det gider vi ikke. Jeg var engang på en arbejdsplads, hvor der var en, det er mange år siden, der var en, der blev mobbet af den daværende leder. Og der gjorde alle vi andre faktisk det, at vi henvendte os til vores tillidsrepræsentanter og sagde, ved du hvad, det her, det vil vi gerne have, at du stopper. Fordi vi vil ikke se på, at en af vores kollegaer bliver mobbet. Se, det er bare ikke så tit, at den gruppe reagerer. Men nu har jeg altså engang været med en del af den gruppe, der reagerer og sagde, det her, det vil vi simpelthen ikke se på. Det er det sværeste, og specielt hvis det gælder børn, så er det svært at få hele skolen og lærerne og alle andre til at få fat i den gruppe og få dem stoppet. Så det, der undrer mig stadigvæk, er, at man ikke går ind og siger, okay, så tager jeg tyren ved hornene, og så lærer mit eget barn, eller jeg lærer mig selv at få et stærkt selvværd. For det er relativt nemt at opbygge et stærkt selvværd ved hjælp af for eksempel nogle af de CD'er, jeg har lavet, men også ved hjælp af andre metoder, som jeg beskrev i mine bøger og alle mulige andre steder. Så det er i gåseøjne stadigvæk, fordi det er ikke nogen nem ting overhovedet, men det er i gåseøjne relativt nemt at stoppe det og tiltrække sig mobning. Og så ved jeg godt, så har vi ikke løst problemet. Så har vi kun flyttet problemet. For i det øjeblik, at du eller dit barn holder op med at have et lavt selvværd, får et stærkere selvværd og siger fra, jamen i det øjeblik, at du eller dit barn, eller hvem det nu er, stopper med at have et lavt selvværd, så siger man fra, og så fortsætter mobberen bare med et nyt offer. Så hvis vi taler om skoler, vi taler om børneinstitutioner, vi taler om arbejdspladser, så er den helt rigtig gode idé, det er faktisk at få fat i den gruppe, der stiltiende ser på. Men det er en meget lang proces, og det er en noget anderledes proces end blot i gåseøjne at redde sig selv. Men det er rigtig vigtigt at redde sig selv i første omgang. Jeg håber, du kunne bruge det her lille indlæg til noget. Tak for nu.